hjertelig velkommen til endnu et afsnit af The Journeyman. Vi er jo rykket op i det bedste engelske række nu, og har lavet en masse nye indkøb til den her nye sæson i Premier League. Som I allerede kan se, så er der en del ændringer i holdet. Nu vil jeg lige sådan føre lidt igennem, hvor mange spillere jeg har købt. Jeg har brugt 29 millioner, så det er ikke fordi, at det passer ikke helt. 29, det kan ikke passe. Det er fordi, der er en bug, der... Bare glem det. Hvis vi sådan lige ser på de første spillere her. Dean Henderson. Målmand fra United. Sindssygt dygtig målmand. Det var sådan en førsteholdsmålmand. Han har rigtig store forventninger til det. Også Evers dyreste køb. Han koster 60 millioner kroner. Så har jeg købt Jonathan Lecco fra West Bromwich. En god, erfaren spiller. 25 år. Har spillet stort set hele sin karriere i West Bromwich. Så har vi købt Florian Baranek fra en fransk spiller, som jeg købte i belgisk fodbold for 12 millioner. En lidt defensiv midtbanespiller. Kan han også spille på en centrale. Blev også en vigtig brik i vores taktik. Markusen, en Regan fra den danske liga. Han kom faktisk oprindeligt fra Holbæk. Skiftede så til FCK og har udlejet lidt både i Fremadre og Randers FC. Og ham købte jeg for 16 millioner. Så har jeg købt en midtbandsspiller, der hedder Abu Ba, som jeg har købt i den franske klub Nancy, hvor han spillede hele hans karriere. Købte mig for 18 millioner. Rigtig godt. En rigtig, rigtig god spiller. Jonas Lippens fra Nice. En belgisk 19-årig. Venstre kant. Og lidt angriber. Købte ham for 65. Det ser ud af meget i forhold til, hvor lidt han har spillet. Men han er et rigtig godt talent. Og har store forventninger til ham også. Fran Garcia, det vil jeg sige, det er nok et røverkøb. Fra Real Madrid til 7,25 har han sat til salg. Venstre bak blev også en potentielt sindssygt vigtig spiller for vores hold. Rio Griffins fra Nancy, en engelsk angriber, 24 år, ung angriber, oprindeligt set fra Tottenham, har spillet i den franske liga i siden 2018-19, så det bliver spændende. Marc Guay, en ung central forsvar, 24 år, købt i Chelsea for 3,25 millioner, spændende spiller. Købt vi har købt Alvarskib, som vi lejede sidste sæson. James Frew, en højre bak, 20 år gammel. Købt i Tottenham, havde været udlejet til Brentford. I en sæson, hvor han spillede 26 kampe. Så har jeg så som vi så i sidste afsnit, har skrevet en kontrakt med, eller det er tilbage fra vinteren. Stereos Karamisos Simos fra Astromelis. Og han har jeg fået på en fri transfer. Han er allerede 87 millioner værd. Så ham har jeg store forhåbninger til. Har 17 i afslutning. Meget interessant spiller. Jeg vil lige vise jer sådan i sæsonoptakten. Det vil sige, hvad forventer medierne, at vores hold de vil ende. Vi har spået en sidste plads. Klar sidste plads. Nej, vi ligger mellem 16 og nummer 20. Så målet er at komme som minimum som nummer 17. Det bliver en svær sæson, vi kommer til at gå med, men jeg har forhåbninger for, at vi nok skal klare os godt. I hvert fald prøve på det. Vi tager en kamp i gang, og så må vi se. Kampprogrammet. Vi spiller i dag mod Derby, som også er oprykker. Derefter har vi Aston Villa. Det er de to kampe, vi kommer til at se i dag. Så har vi en Carabao Cup anden runde. Den tror jeg ikke bliver vist. Den tager jeg bare selv. Og så regner jeg med at vende tilbage omkring City Everton kampene. Her i september. Og så har vi Arsenal, United og Chelsea. Jeg tænker, det er lidt sjovt at se så store hold, at vi skal spille mod dem. De ligger sådan lige efter hinanden. Tottenham og Liverpool kommer også. Så har vi... det ligger lige i vores vinterprogram. Det bliver et hårdt program. Hvorefter vi starter forfra igen med City, Everton, Arsenal, United, Chelsea og de to sidste kampe sæsonen, det bliver Tottenham og Liverpool. Så
Og så har vi selvfølgelig også FA Cup 3. runde i januar, hvor vi ser, om det er nogle interessante hold, vi skal møde der, eller så går vi bare videre fra det. Ja. Men det er sådan sæsonen summeret op, hvor vi lige skal kigge og være med og så videre. Så ja, jeg er meget fortrøstningsfuld omkring. Jeg ved godt, det bliver hårdt. Det bliver sindssygt hårdt. Nu får vi tre rimelige kampe at starte ud med. Derby, Aston Villa og Newcastle. Tre hold, som jeg tænker, vi kan... Tre kampe, hvor jeg gerne minimum vil have i hvert fald 5 eller 6 point i de tre kampe. Så det er vigtigt, at vi får en rigtig, rigtig god start. Man plejer sådan at sige, at der er måske sådan et cirka minimums pointantal, man skal opnå i Premier League for at overleve. Jeg lige prøve at se her. 32 i sidste sæson, 35, 34. Så omkring de der 34-35 point, så er vi mere eller mindre sikre. Så det er det, vi går efter. Vi går efter at få de her 34-35 point for at overleve. Så det bliver vores første mål, det er at nå op på de her pointantal. Hvis vi lige ser startopstillingen, en af vores bedste spillere pt. I forsvaret, det er faktisk ham her, hvad hedder han, Nikolaj Kristoffersen fra FC Midtjylland. Klar første valg inde i centralt forsvar nu. Ellers så kender vi jo mange af dem. Rob Peck er tilbage. Han har lagt genlejet. Ny målmand. Mark Gué, ny. Frank Yassir, ny. Aboubar, ny. Oliver Skip, lejede sidste sæson. Og Soro og Celine og Fasu er de samme offensive spillere. Og så starter vi med Rio Griffins i angrebet. Så det er dagens startopstilling mod Derby. Godt. Det bliver en spændende kamp. Må man se, om vi kan... Jeg glæder mig at se, hvordan holdet det klarer sig. Nu fik vi ikke lige set på... Det kan vi lige hurtigt tage en kigger på, hvordan det gik med vores venskabskampe. Har vi slet ikke fået kigget på. Vi har... spillet mod City, der tabte 4-2. Så har vi spillet mod 3 portugisiske hold, klare sejre. 1-0 tabte vi til Ingolstadt, og Yeovil Town vandt vi 3-0 over. Så en semi-okay sæsonoptakt. Vi har ikke spillet mod nogle virkelig, virkelig sindssygt stærke hold. Endnu på det, jeg simpelthen for stærkt det er. Sådan der. Jeg kunne se, jeg tror det var Røykær, der spillede for Derby. Okay. Vi starter med at komme bagud 1-0 efter 1 minut. Det var en hurtigt dårlig start, vi fik der. Går også lige lidt længere. Går sindssygt stærkt. Skal vi se. Jo, Niklas Røykær fra Viborg FF spiller simpelthen i Derby. Det er da imponerende nok. Solgt til Molde for 18 millioner. Hold op. Spændende. Så der er simpelthen danskere der i Premier League. Fedt. Nå, tilbage til kampen. Bagud 1-0 efter få minutter. 2 minutter. Det er en meget skidt start på vores Premier League sæson. Ja, vi må jo se, hvor meget vi kommer til at klare den her. Det bliver en svær sæson, vi går imod. Jeg har været ved at træne på en lidt mere defensiv taktik, hvor vi ikke spiller med en offensiv midtbanespiller, men spiller med en defensiv sted for. Og det kan godt være, at det er den, vi skal sådan begynde at arbejde hen imod at bruge. Nu må vi se. Vi klarer det en okay, sådan. Vi har 7 lige mange skud. Vi har ikke så mange på mål. Det skal vi gøre lidt bedre i hvert fald. Boldbesiddelsen er også okay i forhold til udebane. Der er ikke nogen tvivl om, at de fleste point vi skal hente. Det blev vist på hjemmebane, som vi ser ud lige nu. Ej, det er en skidt start, det her. Det er også næsten et helt nyt hold, så det går også lidt tid for, at de sådan nogenlunde samme spillet. Men det er jo ikke ens betydende, at vi skal tage bolden lige snart med Forden og Solo.
Ja. Det sker ikke så meget lige nu. Og det var skib, og det er ved at være lidt træt. Vi skal have nogle udskiftninger. Vi sætter Florian Baranik ind. Og jeg vil prøve at sætte Jonathan Lekko ind også. Og vores græske angriber kommer nok også ind til sidst, og lige får nogle minutter. Tænker jeg, vi får farm ind. Henderson. Ej, det er godt. Meget, meget farligt mål, man spiller. Får den dog reddet, men ikke mere end lige på stregen. Jeg tror, vi prøver at sætte Celine. Og sætter vi vores græske angriber ind. Kom ind og spiller en skarp rette rolle. Se om det lige kan give lidt ekstra tryk her til sidst i kampen. Altså, jeg vil meget gerne op og have et point i hvert fald. Så kom vi bagud. Endnu mere bagud i hvert fald. Nå. Det er en en meget skidt start på sæsonen. En kamp, hvor faktisk fuldstændig bliver udklasseret på nogle parametre. Ja. Det var ikke godt. Slet ikke godt. Nå, der er lidt at... Der er lidt kæmpe med. Det må jeg bare sige. Ja, vi vender tilbage til med Aston Villa-kampen om et øjeblik. Nå, vi skal kigge hen mod vores kamp mod Aston Villa. Og vi havde nogle spillere i sidste kamp, som måske ikke lige levede sådan helt op til, hvad de skulle. Derfor vælger jeg lige at lave nogle udskiftninger. Aboubakar. Jeg tænker, jeg skal have en pause. Nej, jeg tror faktisk... Jeg skal lige prøve at se her. Ja, det er lidt svært lige at finde ud af. Og Soro, han spiller ofte en dårlig kamp, så jeg tror, at Jonathan Lekko kommer ind i stedet for. Celina er lidt småskadet, kommer også ud i stedet for Curtis Jones. Frank Garcia, som Ben Perrington. Mark Gray, vi sætter Marcus ind. Og så tager vi Gray ud og sætter Brian Cooper ind som ekstra. James Freer kommer ind i stedet for Rob Pack. Og Jonas Liebens kommer på bænken. Jonas Liebens skal ind og prøve at spille her venstre. Indvendig angriber, som jeg tror han vil være rigtig god til her i Swansea, en position, som vi ynder at praktisere i klubben. Det er også hans favoritposition, og ham Jonas Liebens, han har jeg stor forhåbning til. Jeg tror, han bliver en god spiller. Så nu må vi se, om det ikke skulle lykkes for os at få vores første Premier League-sejr mod Aston Villa, som heller ikke lige har startet sæsonen helt, som de nok havde ønsket. Men ja, det bliver en spændende kamp i hvert fald, det er helt sikkert. Godt, vi er klar til kampen mod Aston Villa. Det er altså en kamp, vi skal vinde. Det kan der ikke være nogen tvivl om. Den skal vindes, den her kamp. Kom så. Start bolden. Spiller den godt rundt. Prøv at se. Jeg ved faktisk ikke, hvordan det gik i Aston Villas første kamp. Men jeg går ud fra, at det er tabt, fordi det ligger sådan lige med os. Kom så. Curtis Jones. Aboubakar. Perrington.
Ush. Oliver Skip. Abubar. Skip igen. Curtis Jones. Skal skydes? Ush. Ah, det er ikke... ikke så tæt på, som jeg gerne vil have dem. Det bliver spændende at se, om vi kan få vores første sejr. Jeg håber det. Jeg håber det. Rigtig, rigtig meget endda. Liverpool topper tabellen. Everton 2, Chelsea 3, West Ham 4. Men det er kun efter to kampe, så alt kan ske nu. Alt kan ske nu. Jonathan Leko, kom så ind over med den. Curtis Jones, Marcus, ud til Skip, lægger den ind over, Leko. Ah. Abubar. Ah, så mister vi bolden her på midtbanen. Det er skidt. Det er rigtig skidt. Ah, eller. De går rigtig, rigtig, rigtig dårligt der. Nej, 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 nej. Bagud 2-0 efter. På 5 minutter skår det 2 mål. Og nu er vi allerede nede i nedrykningszonen. Det er nok der, vi kommer til at ligge og kæmpe hele sæsonen. Ja. Altså, vi skal meget bedre anden halvleg. Meget, meget bedre. Ellers så må vi omstille holdet til at spille her en defensiv midtbane. Tænk på den her. Og så sætter vi Florian Brand igen. Vi stiller om. Vi prøver den her taktik nu. Se om den hjælper noget. Det er ikke sikkert. Abba er ved at være træt. Tom Carroll kommer ind i stedet for. Og vi sætter Liebens ind i stedet for... Nej. Jo. I stedet for Tarik Fasu. Kom så. Skip. Ud til Parrington. Liebens. Og der var Skip. Og så skal vi spille den fremad, drenge. Og så sker ikke så meget i det her. Ej, det er skidt. Kom nu, der skal fremad. Kæv. Send op mod Liebens. Jeg skal ind over første gang. Der kommer han også. Griffins. Rammer stolpen. En lille smule forbedring, kan jeg se. Efter vi satte om i taktik, eller stillede om i taktikken. En lille smule. Det bliver spændende at se, om vi kan vinde. Nogle fremtidige kampe. Åh, Liebens. Mester bolden er blevet gul kort. Rødt kort. Han var allerede noteret, så vi har en mand i overtal. Det vil sige, nu går vi bare meget offensivt. Nu presser vi det sidste. Nej, der sker ikke det store længere. Endnu et nederlag. Ja, det er jo skidt. Det er jo rigtig skidt. Et nederlag mere i bagagen. På vores elendige start på den nye sæson. Det er der ikke så meget ved. Vi kan ikke... Vi næste her arbejde. Der skal noget hårdt arbejde til, for at det her det lykkes, er jeg bange for. Vi har Newcastle næste kamp. Der er vi favoritter. Vi har Brighton. Der er vi ikke favoritter længere. Og så har vi en Carabao Cup, og så Watford. Nå, jeg spiller i hvert fald ned til Watford-kampen. Og så er jeg tilbage med City
og Everton, som blev nok ja, de største, nogle af de største kampe for spillet indtil videre, min gentleman. Der er mange gode kampe indtil videre, men ja, dårlig start på sæsonen. Sådan kan det gå nogle gange. Tak fordi I så med. Jeg håber, I stadig gider følge, selvom nu begynder at komme ind i en hård periode. Men ja, tak fordi I så med. Kære det godt. Hej.